I dag skal vi se på, hvordan vi laver hologrammer. Hvis I ikke ved, hvad hologrammer er, så er det sådan nogle her. Det der flyvende tekst. Det der. Og nu vil jeg vise jer, hvordan I gør det. For den der farve. Eller de der mange farver. Nu går vi over her i det her sted, som skulle være en normal shop, som står shop, normal shop, en shop fra normal shop. Så går man her over det sted, hvor man gerne vil have hologrammet. Vi skal lige sådan der. Så skriver vi skråstreg hologram create. Hvad hedder det? Hvad det skal hedde? Hvad hologrammet skal være? Skriv bare normal shop. Så skriver vi overtegnet, og så U. For U, det er alle farver. Og så skriver vi det der N shop. Ja, vi er altid sådan her. Så boom! Vi har det i købet. N shop. Boom, boom. Det er sådan, man skriver normal shop. Det er sådan, man laver et hologram. Ses.